tager vi anskudsstedet. Han løber højere op. Ind under træet. Så kan jeg lige at lave den fejl her. Der har vi det igen. Masser af svejs. Det er en hel motorvej derude af. Videre ind igennem bussene her. Nu er jeg på den anden side. Der igen, tydeligt, masser af svejs. Ind igennem. Ned her. Og så lå den her nede i vandet. Det kunne jeg høre på afstand. Den spjættede, og så var det slut. Det var det.